Det her, det er en part 2 på videoen, der kommer ud onsdag, så hvis I ikke har set den, så se den lige, inden I ser den her. Og det er mig, der laver introen, da Jesus ikke har noget internet. Ja, flot. Jeg overhørte Jack Larsen sige, at han snart ville modtage betaling i Mørepark inden for 10 minutter, så jeg står lige og overvejer situationen op for bjerget. Fedt. Hvorhen i Mørepark er det, vi snakker om? Jeg hørte ham sige med hans egen ejendom. Han er pt. Taget væk derfra, men jeg afvinder lige. Bortag, kan du ikke sende et billede med mig, hvor hans ejendom der ligger hen? Det er positivt. Tak. 10-17 til Torben, hvis du får brug for det, har vi en adresse deroppe tæt på. Der er to biler. Det er, hvad fanden det hedder? Cabriolet-biler, der kan trække taget op, og en sort shafter, der kører i høj fart mod Mirror Park nu. Op for seneste opkald. Hvad fanden er det hedder? Det er en Windsor Drop, der kører to stykker af. Fuck, de drejer. Det virker overhovedet ikke sikkert, det her. Nej. Vi skal have... Bare kør. 10-17 umiddelbart tror jeg, vi har visuelt på dem, vi ledte efter tidligere. De er på vores position, nær casinoet. Jeg har set tre mand i en af bilerne. De kører tre biler. Hvad gør han derop? Han vender derop, kan jeg se. 0-3 lige nu. Indtag. Undskyld, vi kommer tre mand i Romeo. Den er modtaget. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg har en god tanke om det. De kører sammen, det er 100% de det der. De kører ulovligt over for rødt lys foran snotten på os. Jeg afgår for bjerget og kommer over. Nu stopper de kraftedeme igen. Vi er visuelt på mindst fire mand. Bare afvendt. De går ud og binder for en grøn igen. Ja, er maskeret alle sammen. De går altså ud og binder maskeret. Kom ud! Nej, kør! Du bliver der! Op med de hænder! Hænderne op! Ud! Hallo! Hvorfor er det altid mig? Tag dine hænder op! Hvem skyder? Alle personer. Lavet, jeg egentlig er i skudkamp. 10-0-3 tilgående. Jeg rører ikke noget. Må jeg få lov at lægge min taser? Jeg lægger min taser. Vent om. Rolig. 41-01, så politiet. Kør ikke noget. Rolig. Vi har ikke mulighed for... Billy blandt idiot! Vi kommer. Er de kørt væk derfra, eller er de stadigvæk derop? De er stadigvæk derop. Kig imod væggen. Jeg kig. Bare blive stående der, og så får din... Hvilke kører sig? Hvis du vender dig om, når vi kører. Hvilke kører sig? To Windsor med rød tag og så en eller anden form for SUV bagved. Op ad væggen og tæt til 20. Hvilken retning kører de? Sorte. Du tæller til 200. De holder stadig deroppe. I kommer direkte ind. Den ene kører. De kører efter mig. AKS. AKS bag os. Jamen. Romeo 35. Kom nu for helvede! Få mig fri! De kører væk. Få mig fri! De fortsætter ned imod tequila. Det er modtaget jeg. Kom! Ind! De kører vest under resten. Hop ind! West Winewood. Enderne ned og hop ind for helvede. Nej, Vi ser den ene Windsor. Er det ikke den? Bravo 10-03, ja. Vi ligger tre patruljekøretøjer bag ved dem. Det er kamp, goddammit. De tager den nordgående retning. Great Ocean Highway, de stanser, Negativ, de fortsætter igen. Et af køretøjerne holder ind til siden. De er stanset. Det bliver mission. Vom ud! Det er noget lort. Det er fint her. Hold her! Oh. Jeg troede, der var clear bagfra. Ej, hvor er vi ringe. Ej, jeg mistede sodavand. Jeg mistede vold meget sodavand. Det mest nederen ved det der fucking scenarie, det er den sodavand, jeg mistede. Altså, hvad fuck? Good house? Nå, skal vi køre på patrulje? Ja, lad os det. Det har været noget tid siden, vi har dyrket yoga. Ja, for helvede. Kom nu her. Hvad tror du, mand? Og flygt fra politiet på den måde. Jeg troede ligesom, vi lige havde et mål. Hej, okay. Ej, vi takker for hjælpen. Har du et? Bossen. Kom, vi bliver nødt til at løbe. Vi bliver helt søst. Vi smutter. 10-17, plus 1, vi resisterer. 10-17 med forespørgsel, hvad er nuværende position? Hvorfor er det min dør ikke lukker? 10-03, vi er på vej mod bilforhandleren.
nummer 40, når vi falder. Vi kører ned forbi Bennys værksted nu. Kører ned af mod dansk skrald. Vi har altid sat et hvidt køretøj. Mærket kender jeg ikke. 03, kan du sende det panikken? Åh, fuck. Mange mennesker. 17 plus 1 ankommer. Sige 17, en af dem er ramt hårdt. Rigtig mange mennesker. Pas på for flanks. 9-2, vi er flanke. Kør. Bare på 10-03, jeg sidder fanget herom. De løber både til venstre, til højre og bagud. Jeg har to nede på min side. På min side kommer der 6 løbende. 6 løbende. Uendelig buskage, så pas på jer selv. Kom væk herfra. Få en bedre stilling. Vi rykker. Væk. Ind. Aaaaaah! Væk! Løb for helvede! Vi har flere bagfra. Ind. Kører vi, eller hvad fanden gør vi? Løb med. Vi løber med her. India. Vi får videre, de er oppe på taget. 10-17, jeg rykker også op. Kom. 10-03, kæld jeres mål. I to op. Fuck! Op her. Autoshoppen. Kom, ned hen, patruljevognen. Ned. Rumi ned. Kom. En til nede på min position, de kommer ned og tager. Jeg har din ryg. Røde shafter, ikke dem vi er efter. Mål ned, kæmpe. Er de helt nede? To løber over på den anden side af vejen. Til højre for strip. 17 plus 1, vi kører op på motorvejen og holder det op fra. Det er plus. Vi skal have sikret området med de mænd, vi har tilbage, og så skal vi have set på de sidste af vores skutter, så skal vi have billeder af dem, der ligger. Nå, tager I jer til jern, eller hvad? Så kommer vi væk herfra. Hvor er jeg til jern? Og det er den derovre. Hvis vi kan køre. Selv kan den det. Når jeg kører den, kan den altid. Nej. Det er ikke sådan, den kører det. Jeg kører meget godt. Jeg siger, at der har været gang ind i aften. Ved du, hvor mange vi mistede? Jeg skal komme foran. Det var da ikke særlig mange, var det der? Jeg lavede kun første del på én. Jeg er ret sikker på, det var mange. Hold nu kæft, jeg synes, der har været lige lovlig meget skyderi i dag. Er det lige til den grove vinde? Ja. Jeg siger, at mine løg, de er blevet små og rynket. De er blevet meget små og rynket efter det her.